Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg har set alle mine slegekasse her, men jeg har tænkt mig lige at lave en video mere med dem. Men der skal I bare finde på nogle bedre navn til hende her, Sniff, som skal hedde noget andet. Og så skal jeg også skrive til, ikke ham her, hvad hende her skal hedde, i stedet for Sille. Hende her. Den lille valp. Og stadig til de 3 killinger her. Og til ham her. Men husk, det her er en pige, det her er en pige, og det der er en dreng. Men I må gerne finde et nyt navn til hende her, i stedet for Snuske. Og et navn til hende her. Og et navn til, hvad gården skal hedde. Nummer 1, det er hende her. I skal skrive nummer 1, og skrive navnet, og det er til hende her. Det er nummer 1, og skrive navnet. Og nummer 2, det er hende her. Og skriv et 2-tal, og så skriv navnet. Og så 3, 4 og 5. 3, skriv et pigenavn. 3-tal, skriv pigenavn. 4-tal, pigenavn og 5. Og 5-tal her, et drengenavn. Og nummer 6, pigenavn til hende her. Og nummer 7, pigenavn til hende her. Det var bare alt det, jeg havde for i dag, tror jeg. Jeg ved ikke helt, om det er bare for i dag af, men det er i hvert fald bare lige en video, som jeg lige hurtigt lavede. Fordi jeg kedede mig, og jeg elsker at lave videoer. Men skriv noget i kommentaren hernede. Og skriv 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7 navne. 7 navne. Og skriv 1-tal ved nummer 1, og ja, hvad navnet nummer 1 skal hedde. Ja, det var så det for i dag, tror jeg. Men, og husk, skriv i kommentaren, hvis I vil have flere videoer med min veninde Emma Sofie. Og det var så det. I får lidt musik til, men ikke så meget. Hej hej. Vi ses i næste video. Hej hej.